Jamen, jeg ved ikke, om mine forældre har en... Altså, for fuck er det her? Altså... Jeg er ikke... Op i humør! Slap af. Lad mig slå mig. Altså, det var meget... Hvad hedder det? Endnu smuttet? Når du løser en rover? Nej. Free Jon? Jon, skal du have en stol? Og den er, han går. Så er du klar på svært ved at spise? Nej, prøv at lukke munden og spise. Jeg kan ikke spise med lukket mund. Fordi jeg har en sygdom. Ej, det er crazy at grine. Hvorfor ved jeg ikke det? Fordi jeg er allergisk over for verden, jo. Kan man? Ja. Shit! Giv mig en tår, giv mig en tår. Ej, hvor det bobler.